Lad mig starte med at understrege, at den økonomiske situation gør, at der ikke er mange penge til rådighed ved de kommende overenskomstforhandlinger, og det betyder desværre også, at der bliver ikke penge til omkostningstunge projekter. Når der er så få penge til rådighed, skyldes det, at vi tilbage ved overenskomsten i 2008 faktisk formåede at få aftalt en historisk høj ramme, der også har givet en historisk høj lønudvikling i den indeværende periode. Desværre skete der jo det umiddelbart efter overenskomsten, at vi fik en finanskrise, der gjorde, at det private område gik fuldstændig i stå, og at lønudviklingen her blev bremset meget brat op. Det betyder, når man tager reguleringsordningen i betragtning, at vi går ind i de kommende overenskomstforhandlinger med en gæld. En gæld, som vi anerkender, og en gæld, som skal afregnes ved overenskomstbordet. At der så trods alt i den indeværende overenskomstperiode har været en reallønsfremgang på over 4% for de statsansatte, det er glædeligt, og det skal vi huske på, men det vil ikke gøre de kommende forhandlinger lettere.